Jeg skal nu samle masker op til mit venstre forstykke, og det gør jeg ved, at jeg har retsiden vendende mod mig. Og så skal jeg op og samle masker op herop i min opslagskant. Og i mit tilfælde, der skal jeg samle 5 masker op, så jeg tager noget garn, jeg lægger til side her. Og så skal min første maske, jeg går ind i, være en vrangmaske. Så jeg tæller lige 1, 2, 3, 4, 5. Så det passer altså med, at jeg går ind i masken her. Så jeg stikker min pind ind, og så slår jeg garnet om pinden og trækker med igennem masken. Det kan altså godt være lidt svært. Prøv lige igen. Ind i masken, slå garnet om og få med igennem. Sådan. Så har jeg samlet min første maske op. Den næste skal jeg samle op i min patentmaske her, så jeg går ind i vevet, slår garn om pinden og trækker med igennem. Sådan fortsætter jeg bare, til jeg har samlet de antal masker op, jeg skal. Og min sidste maske, den samler jeg op herude ved min kantmaske, hvor der er de her små knuder. Så der går jeg ind i hullet her. Jeg skal nu etablere min patentmaske på mit forstykke. Og jeg har vendt mit arbejde, så jeg har vrangsiden mod mig selv. Så nu der strikker jeg første maske ret, som er min kantmaske. Og så næste maske, der laver jeg lige et omslag om pinden og tager den vrangløst af. Strikker den næste maske ret. Og så slår jeg garnet om pinden og går ind i masken og tager den vrangløst af. Og så strikker jeg den sidste maske ret, for det er vores kantmaske. Så har jeg fået etableret mit patentmønster. Måden jeg tæller mine patentmasker på mit forstykke er på samme måde, som jeg gjorde tidligere. Jeg starter hernede, hvor jeg samlede maskerne op, og så tæller jeg alle de her V'er. Så 1, 2, 3, 4, og så den 5., som sidder heroppe på pinden. Så det er 5 patentmasker. Nu skal jeg i gang med at lave udtagninger, og det gør jeg igen fra retsiden af. Og i det her tilfælde, der laver jeg en udtagning i den første patentmaske her, som ligger ved siden af min kantmaske. Så jeg strikker min kantmaske ret, og så skal jeg lave min udtagning. Og der går jeg ind i patentmasken, som hvis jeg strikker den ret, trækker garnet med ud, beholder maskerne på pindene, og så slår jeg garnet om min pind og strikker patentmasken ret nu. Og trækker af. Så nu har jeg altså 3 masker til at sidde her, så jeg har fået 2 ekstra. Så strikker jeg videre, som masker viser. Og min kantmaske ret til sidst. Så drejer jeg lige mit arbejde, så jeg har et fra vrangsiden af nu. Strikker min kantmaske ret. Etablerer en patentmaske. Strikker patentmasken ret, og så videre. Og nu er jeg altså kommet hen til der, hvor der er en maske her uden omslag. Men den strikker jeg altså bare almindelig ret. Sådan. Jeg skal nu samle masker op til højre side af mit forstykke, og det gør jeg udefra og ind mod halsåbning, og der skal jeg altså starte med at samle op i min kantmaske herude. Så jeg lægger nyt garn til, og så går jeg ind i den yderste kantmaske.
Næste maske, jeg skal samle op i, er i en betændmaske, så der går jeg ind i det her V og trækker garnet med. Og den næste, jeg samler op i, det er en vrangmaske. Sådan. Og sådan fortsætter jeg bare indtil jeg har samlet det antal masker op, jeg skal. Jeg har nu vendt mit arbejde, så jeg har vrangsiden mod mig selv, og nu skal jeg i gang med at etablere patentmasker. Og det gør jeg ved, at jeg starter med at strikke en ret maske, som er vores kantmaske. Og så slår jeg garnet om pinden og går ind i masken og tager den vrangløst af. Så strikker jeg en ret, slår garnet om pinden, ind i masken og trækker den af. Og så strikker jeg den sidste maske ret, da det er vores kantmaske. Og sådan fortsætter jeg bare med at strikke frem og tilbage og lave udtagninger på præcis samme måde, som jeg gjorde ved den venstre side af mit forstykke.